Du har stadig kebab tilbage. Skal så op. For jeg ved, du er en rigtig vinder. Du er en vinder. Du vinder over den kebab. Kom nu, du. Ingen servietter. Du skal spise op. Det siger din træner. Spis den kebab. For du er en vinder. Du... Kom så. Der er ikke kun 4 stykker der. Jeg kan godt tage dem for dig, hvis det er helt forkert. Nu er der kun meget kebab tilbage. Men du spiser det, for du er en vinder. Ja, det er godt det der. Prøv lige at spise en gang til. Du er en vinder, du. Hold kæft, du er en vinder, mand. Der er 2 mundfulde tilbage, den der. Spis så for helvede, du. Du ser, de andre sidder og griner af dig. Men det skal de ikke. For du er en vinder. Du er en kraftedeme en vinder, du. Kom nu, spis den der. Ja, det er godt, det der. Du tabte den. Men det er okay, for den tager jeg i stedet for. Du, kom nu for helvede. Du er en vinder. Der er 1 mundfuld tilbage.